Dette er historien om Danny Olsen. Han har svært ved at imponere pigerne. Hej, Danny. Hej. Det er min nye kæreste. Han er ikke en taber ligesom dig. Fedt. Det meste af dagen spiller han computer. Og han har ikke nogen uddannelse. Danny, har du taget en beslutning om, hvilket gymnasium du søger ind på? Nej da. Han skal da være håndværker ligesom sin far. Ikke, Danny? Student eller håndværker? Ej, drømmer til vanvid. Men alt det kommer til at ændre sig. Jeg aner ikke, hvad jeg vil. Jeg vil bare holde mine muligheder åbne. Hør nu her, Danny. Du skal da på EUX. Vi kombinerer 2 uddannelser i en. Og der er kun én ting, pigerne elsker mere end en håndværker. Det er en klog håndværker. EUX er en helt ny uddannelse, hvor du både bliver håndværker og student. Dette er historien om Danny og hans utrolige vej til succes. Som ikke var forberedt på sit livs udfordring. Vi bringer en vigtig meddelelse. En meteor på størrelse med Jylland har direkte kurs mod Danmark. A clear and present danger to the citizens in all our countries. Gud bevarer Danmark. Danmark har brug for mennesker som jer. En historie om at udfordre sig selv. Danny, du er vores eneste håb. Om at tage de rigtige valg. Og trodse sin skæbne. Danny, hvordan har du tænkt dig at stoppe den meteor? Med min uddannelse fra EUX. Hvad har du lært der? Alt muligt. Det er vores søn. Det er kombineret 2 uddannelser i en. EUX. 2 uddannelser i en. For første gang i mit liv ved jeg, hvad jeg vil med min fremtid. Fremtiden starter på EUX. Okay, hvor har han lært det? Københavns Tekniske Skole.